Carl Henning Pedersen. Han har egentlig som barn en drøm om at blive komponist. Så møder han Else Ahlfeldt. Den her unge, spændende kvinde går rundt og maler. Og en dag spørger Else, om hun må male et portræt af ham. Det siger han ja til. Så fortæller hun alt, hvad hun ved om det moderne maleri. Så det inspirerer Carl Henning til også at gå i gang med at male. Efter det her højskoleophold, så bliver parret her gift. Og så begynder de at lave et hjem sammen. Else Ahlfeldt, det hun bliver kendt for, det er at have opfundet et nyt naturmaleri. Hun arbejder med automattegning med at få det ubevidste frem. Og noget, der er lidt sjovt, det er, at de her trekanter, hun betegner dem bare som trekanter eller som former. Når vi så kender hendes værk senere hen, så ved vi jo godt, at trekanterne får en stor betydning, fordi de bliver til bjerge. Men det opdager Else først i starten af 40'erne. Der begynder hun for første gang at sige, at de her trekanter, der dukker op i mine billeder, de er bjerge. Og det siger hun, selvom hun aldrig nogensinde har været i et land med bjerge på det her tidspunkt. Det er som om, at bjergene bor inde i hende. Og hun begynder at studere det nærmere. Vi har her i vores arkiv sådan et fint gammelt magasin fra Himalaya-bjergene, hvor vi kan fornemme, hvordan hun sådan har siddet og studeret de her Himalaya-bjerge, og måske blevet mere og mere klar over, at det er bjergene, jeg maler. Så kommer hun på sin første rejse til Sverige, hvor hun faktisk ser bjergene fysisk. Først i svensk-norsk Lapland, og derefter flere gange i løbet af sit liv rejser hun ud i verden, netop for at vandre i bjergene. Hendes interesse for bjerge, det er altså noget, der opstår, inden hun selv kan sætte ord på det. Det bor inde i hende. Et indre landskab. Carl Henning var fantastisk til at fortælle historier. Ja, sin måde at være i naturen på, ikke? Og den måde, at han kiggede ud over himlen ovenover og månelyset, ikke? Naturen ikke bare som et studieobjekt, men som et symbol på en storhed, en guddommelighed, som appellerer til mennesket. Det så han, når han så naturen og var i naturen. Han var meget inspireret af naturen. Carl Henning maler et maleri, så det er altid spontant. Frit for fantasien. Han går ud og finder sig en fiskestang, et kosteskaft, en pind, og så enten binder eller taper han penslen ud for enden af pinden, så han får sådan en lang pensel. Og han holder af at male med den her lange pensel, fordi det for ham bliver en fantasipensel. Men så sætter han musik på, fordi musikken det er noget, der kan starte hans fantasi. Så introducerer man altså de her forskellige, næsten drømmeagtige formationer, som vi alle sammen har liggende i vores underbevidsthed. Vi er alle sammen fascineret af stjernerne, for eksempel. Vi er fascineret af fuglen. Fuglen, som symboliserer friheden og tankens frie flugt, eller skibet, hvor man sejler ud og oplever verden på ny. Her, der sejler man altså ind i det kosmiske rum ved hjælp af alle de her symboler. Det er de symboler, der Carl Henning bruger til at hjælpe os ud i en kosmisk forståelse af verden.